Ja. Den var der. Ja, ja. Åh! Kom så, Max. Ja, tak. Kom så, Anders, kom så. Det var heel. Ja. Okay, Så laver det igen, må jeg lave det igen? Nej, du selv hvad du laver nu. Nej, får man ikke det, det får man ikke der. Nej, det er nok det, det var der starter. Det er stadig 0-0. shove it, normalt shove it. Åh! Åh, den var dejlig, Max. Det er i orden, kom igen. Er det en redo? Redo. Kom så, Anders. Nej, det er synd. Anders har S. Så er det Max. 180. Hvad? Du skal gøre frontside. Gør den. Ja, den her. Nej, Den Nej, er det er den der. frontside. Ja. Den kan han ikke. Det er nemlig den, han ikke kan. Ser du bare lige Okay, Max, du kan afgøre det nu. højne begge kickflip. Ja. Ah, det er i orden. Kom så, Anders. Så er det Anders. Jeg laver ikke, som du selv ved. Du vil ikke gøre det. Du vil ikke gøre det der. Nej, du vil lave det, som du selv ved. Hvor har jeg været? Ah, det er i orden. Uden mærke. Jeg er død. For han failede også. Altså, det er live. Det går direkte på Facebook, der. I failede, drenge. Jeg har begge to failet ret meget nu her. Det var godt nok, for jeg kunne heller ikke se noget for Anders. Du stiller lige ind foran. Max, heel flip. Ja. Var der postjobbet eller første jobbet? Har jeg så første jobbet? Max, første jobbet. Den der. Åh, er du tæt på? Redo. Han failede begge. Tjek den her. Godt, Anders, du reddede din insekt. Jeg prøver lige med trip. Nej, så koger jeg bare. Prøv igen, Max, prøv igen. Ja, jo. Du lander det der, Fordi jeg filmede det ikke, jeg fik det ikke med. Du lander det der. Nej, næsten dobbelt. På! Ja, det er skægt.
Det er i orden, Anders. Du er anden der. Åh. Jeg tog en halv. Ja, det tror jeg faktisk. Prøv at lave dark side grip. Og så går vi igen. Ah, Max. Maximilian. Jeg elsker, når Anders har kaldet hjælp. Hell flip, hell flip. Ja, det var det. På skrueblok. Han går efter nøglen. Jo, den tæller, den tæller. Nej, den er nemme. Er jeg død, eller hvad? Ja, du skal lave flække i tørvene. Du har 2 forsøg til at lave den, Anders. Ja, Så er det endnu. ja. Ikke sjovt, hvis jeg Flække. Vi kører baglæns. Anders. Vi kører baglæns, Anders. Ah, det er ikke. Gør det. Gør et forsøg. Ja. Jeg skal bare tage den lige så stille. Anders, smil lige til kameraet. Den her, den går ud til Ryan Sheckler, Tobias, Sean Malto, Nigel, my boy, Steve Johnson, my father. Du taber nu, Anders. Ah, det går lige højt der. Fuck!